Det er Kasper Fredholm fra fredholmhypnose.dk. Jeg kan ikke komme i tanke om noget, der kan hjælpe en person til at sove bedre end hypnose. Det er fordi, at hypnose faktisk lærer en person at sove. Hypnose er det græske ord for søvn. Og selvom en person i hypnose rent faktisk ikke sover, er processen at gå i en tilstand af afslappet trance den samme proces, som at falde i søvn og opleve en god søvnkvalitet. Denne session er designet til at lære dig, hvordan du sover. Måske kommer dine søvnproblemer fra følsomhed over for lys eller støj. Måske stress eller endda din partners bevægelser. Det er forbløffende. Men hjernen har faktisk evnen til at lære at ignorere de forstyrrelser. Og endda bruge dem som et stikord til at forstærke sunde sovevaner. Måske har angst og tanker forhindret dig i at slappe af og drive ind i en dyb søvn. Hypnose er en læreproces, der kan hjælpe dig til at håndtere angst. Skrue ned for styrken af tanker og sove godt. Naturligvis kan ting som jetlag, ubehagelige senge, nikotin eller koffein, fysisk sygdom eller andet forskelligt ubehag forstyrrer os. Men hypnose kan endda hjælpe i de situationer ved at øve dine øjne, din krop og dit sind til at give slip og gå ind i en dyb, fredfyldt søvn. Et af de mange problemer ved at bruge medicin eller alkohol til at falde i søvn er, at det kan forstyrre det naturlige drømmestadie, der er nødvendigt for en sund søvn. Hypnose er revitaliserende og vil hjælpe dig til at sove hele natten og vågne op og føle dig udhvilet. Du kan starte med at gøre dig det selv behageligt og lukke dine øjne. Hvis du lægger mærke til et sted i din krop, hvor du bærer alle spændingerne fra dagen, så træf en beslutning om at give slip på den spænding. Du kan tillade musklerne i din krop at blive mere og mere afslappet. Og læg mærke til, at din vejrtrækning allerede er blevet langsommere. Og det er godt. Tag en dyb indånding. Hånd ind og ud. Dybe, langsomme vejrtrækninger hjælper dig nemt til en tilstand af hypnose og en tilstand af afslappet trance. Lige præcis. Mens du slapper af, så forestil dig musklerne i toppen af dit hoved og musklerne i dine øjenbryn. Musklerne rundt om dine øjne og kinder. Og musklerne i dine læber bliver slappe, slapper af og udløser spændingen. Mens du tillader din krop at opleve en tilstand af fysisk afslapning, er det okay at lade tankerne vandre og tænke på ting, der giver dig behagelige tanker. Fortsæt afslapningen af musklerne i din krop langs dine skuldre, i dine arme og den øverste del af ryggen. Simpelthen bare lad spændingen forsvinde. Rent faktisk, hvis du føler spændinger eller stress fra musklerne i den øverste del af ryggen, i dine skuldre og dine arme, så lad det flytte sig til dine underarme gennem hænderne og ud gennem fingerspidserne. Du kan forestille dig, alt stress fra dagen forsvinder fra din krop, mens du slapper af. Vær opmærksom på musklerne i dit bryst, maven og den nederste del af ryggen, lænden. Hvis nogle af de muskler er anspændte, så bare giv slip på den spænding, helt enkelt.
Dine muskler bliver slappe og løse, ligesom et stort bundt af elastikker. Du oplever en skøn harmonisk ro og fred. Og det bringer dig til en endnu dybere tilstand af afslappethed. At slappe af i sindet er også en simpel ting. For mens din krop slapper af, vil dit sind også slappe mere af. Vores ben udfører en masse arbejde for os. Nogle gange kan dagens spændinger oplæres i musklerne langs hoften eller i lårene eller lægene. Og hvis du lægger mærke til spændinger de steder, så lad spændingerne flyde fra lårene gennem lægene, gennem musklerne i dine fødder og ankler ud gennem tæerne. I dette øjeblik føler du dig meget afslappet. Og i denne tilstand af afslappethed kan vi opleve ro og fred. Hvis du mærker en tendens til at synke, er det okay. Hvis du justerer på din position til en mere behagelig stilling, så er det okay. Fra dit hoved til dine tæer har du tilladt dig selv at blive fuldstændig og totalt afslappet. Selvom du ikke sover, har du taget det første skridt ved at slappe af. Afslapning kan hjælpe en person til at føle sig udhvilet. Og du kan bruge den evne til at håndtere angst eller til at afslappe kroppen og begynde processen af at falde i dyb søvn i løbet af et par minutter. Du kan også bruge den tilstand af hypnose til at ændre din bevidsthed fra udefrakommende forstyrrelse til en indre og perfekt tilstand af fred og dyb harmonisk ro. Sindet er ret stærkt. Du er måske bevidst om mange indtryk i det her øjeblik. For eksempel temperaturen i rummet, lyde udefra og andre lyde tættere på. Før i tiden var de ting forstyrrende. Men du kan nu bruge den her nye viden til at genkende din evne til at ændre din opmærksomhed på enhver oplevelse. Men det er dem, du måske skaber i dit sind. Der findes et sted dybt inde i sindet, hvor opmærksomhed skabes. Indtil du lærer det at kende, har du måske ikke været klar over det sted. Alligevel, nu da du kender til det sted, kan du flytte din opmærksomhed fra alt, hvad der er uden for dig, til det sted inde i dit sind. For dette nye punkt kan du bruge den kreative del af sindet til at forestille dig dig selv. Måske under en klar blå himmel. Måske er du et smukt sted, hvor du har været før. Et sted, du kunne tænke dig at rejse til, eller måske et sted, du har skabt i din fantasi. Et sted, der er afslappende og roligt og vidunderligt. Forestil dig, at du kigger på den blå, klare himmel. Du kan se en enkelt hvid, blid sky glide forbi. Se de bløde kanter af skyen og den rene energi, som den udstråler. Iagttag den, mens den bevæger sig roligt fra den ene side af himlen til den anden. Forestil dig, at al din stress eller ubehag, bekymringer bliver suget op af energien fra den sky. Mens skyen bevæger sig imod horisonten og bliver mindre og mindre,
vil du blive mere og mere bevidst om dit sinds evne til at slappe af og skabe dets egne oplevelser. Alle dine bekymringer er hurtigt glemt. Mens skyen driver væk, og til sidst bliver så lille, at den forsvinder. Og der vil du føle en bevidsthed om en dybere afslappethed. Du føler dig selv bevæge dig dobbelt så dybt ind i den afslappethed for krop og sind. Gå hele vejen ned. Ind i en dyb, mental afslappethed. Lige præcis. Med en følelse af tryghed og velvære, kan du være glad for den nye oplevelse og lektie, du har lært, og som kan hjælpe dig til at sove dybt hver nat. Jeg vil nu give dig nogle forslag. Du kan være opmærksom på hvert ord, eller du kan bare drive, drømme og svæve og flyde. Du kan høre alle ordene med den underbevidste del af selv. Og kun hvert andet ord, hvert femte ord, eller hvert tiende ord med den bevidste del af selv. Det er ord, som du har bedt mig give dig, fordi du lytter til den her optagelse. Og lad den hjælpe dig til at sove bedre. Så det er faktisk forslag for dig selv. Du vil nu finde det nemmere at tilegne og opleve de ord til enhver tid, når du behøver en rolig nat af dyb ro. Hver nat, hvor du oplever selvhypnose, vil det være endnu nemmere at følge de forslag og drive dybere ind i en tilstand af trance og til sidst falde i søvn. Mens du lytter til din vejrtrækning, og måske tænker på den rolige, stille lyd af naturen, vil du begynde at flytte dine tanker fra det, der er udenfor, til det, der er inde i den del af sindet, hvor kreativitet og bevidsthed skabes. Det er tilladt at frigøre dig fra, hvad der tidligere forhindrede din søvn. Mens du fortsat slapper af, så lad dig selv frit og doven fordoble følelsen af afslappethed af både sind og krop. Giv slip på enhver spænding i musklerne. Denne følelse af afslappethed i musklerne vil bringe dig endnu dybere ind i tilstanden af hypnose. Du ved, at i det her øjeblik kan du åbne dine øjne eller vågne fuldstændig op, men det føles så godt endelig at kunne give slip, at du hellere vil fortsætte nøjagtigt, hvor du er nu, og opleve et endnu dybere niveau af hypnose og afslapning. Selvom du ved, at du har evnen til at vågne, hvis noget har brug for din opmærksomhed, så er der i det her øjeblik ikke nogen ydre bekymringer. Det er derfor okay at lade dig selv gå dybere og dybere ind i den afslappede tilstand. Om morgenen, når det er tid til at vågne, vil din indre bevidsthed om en ny dag bringe energi og en følelse af vitalitet, som vil bære dig gennem dagen. Det er vidunderligt at føle sig forfrisket fra en god nats søvn. Måske er det ikke tid nu, men det er fuldstændig okay at vælge at fortsætte med at fokusere din opmærksomhed indad, og til sidst drive fra hypnose ind i dyb søvn.
mens jeg tæller baglæns fra 10 til 1. Så nyd følelsen af at have tyngde i dine arme og ben. En sval fornemmelse eller en varme, alt efter hvad du ønsker, og følelsen af at hvile i både sind og krop. 10. Ro og hvile. 9. Lige præcis. 8. Syv. Seks. Bare nyd processen. 5. Vær rolig i vejrtrækning. 4. Fuldstændig følelse af velvære og velbehag. 3. 2. Vidunderligt. Et. Driv til et punkt, hvor bevidstheden om bevidsthed simpelthen driver væk i horisonten. Og sov. Lige så længe du har lyst. Og sov. Lige så længe du har lyst.